igen, klavianserne, alt efter hvem jeg arbejder med, hvilken nulevende og hvilke afdøde, der dukker op, så vil det være lidt forskelligt. Men man nu prøver sådan lidt sådan et standard at sige, hvordan det fungerer. Jeg har den tilgang, at de sanser, jeg har, egentlig kommer via det menneske og den DNA, jeg er bygget op af, og det er nogle sanser, som rigtig mange mennesker har. Mine er måske mere lidt ekstreme end andre, men det vil sige, at det der sker er, at min følesans, som er en af mine stærkeste, man kan sige, det er klar følelsen, jeg arbejder hovedsageligt med, er i stand til at fornemme bevidstheder og energifelter. Og via den fornemmelse kan der også ofte opstå billeder. Jeg har også klar hørelse, som man siger hører til i halschakret, hvor jeg nogle gange hører stemmer, eller får fornemmelsen af dialekter, eller hvordan stemmen har lyt. Og så har jeg også nogle gange klar syn, som en, man siger, hører til tredje øje, men hvor man ser ting lige så tydeligt, eller afdød lige så tydeligt, som hvis du sad her, eller når du sidder her. Så jeg har egentlig en kombi af alle tre, men min stærkeste evne er klar følelsen. Så det, der ofte sker, når jeg sidder i en klaviance og har afdøde kontakt, hvor jeg jo egentlig mere går ind i en form for medieskab, for selve klaviancen er egentlig lidt anderledes. Men her stiller du egentlig spørgsmål om afdøde, hvordan jeg ser dem. Så hvis jeg bare går ind i selve afdøde kontakten, så er det mange gange sådan, at vi starter med at sanse efter, er der nogle bevidstheder til stede? Sanser jeg, der er en, mange gange ser jeg en lysende form, at når vi dør, har vi jo ikke vores fysiske krop med os. Det er jo af gode grunde af den et andet sted. Og det, der går videre til den anden side, for mig at se, det er vores tanker, vores følelser. Og den essens, som egentlig er os. Og den bevidsthed, eller sjæl, den fornemmer jeg mange gange som et lys, der står og venter på kontakt, eller søger min kontakt. Og det er egentlig ikke så anderledes i forhold til, hvordan jeg ser levende mennesker, for mange gange søger jeg efter, jamen, hvem er de? Og det er så igen den samme essens af lys, jeg mærker og registrerer hos mennesker. Mange gange kan jeg ikke så meget mærke til, hvordan de ser ud fysisk, men hvordan jeg fornemmer dem. Så derfor har det været meget let på den led for mig at gå ind og lave den slags scanning eller søgen efter åndelig kontakt. Og når jeg så kan fornemme, her står der en afdød, så går jeg stille og roligt og ind og beder om at få tætte kontakten med den her afdød. Og så beder dem simpelthen om at træde tættere på, så de bliver tydeligere, hvis man kan sige det sådan. Men det, hvor de i virkeligheden bliver tydeligere, det er mit sansefelt. Sådan så, at jeg sanser, hvilken kropsform har de? Hvilken køn har de? Hvad er vigtigt for den her person? Og så beder jeg om at få lov til at se nogle ting, som vil give mening og vil gøre, at den her afdøde bliver genkendt. Jeg mærker relationen imellem min, kan man sige, den person, der er til sittingen eller klaviancen, og så den afdøde. Og mange gange er det sådan, at den afdøde har nogle kendetegn på en eller anden led, som så bliver vist, og der får jeg vist, det kan være næsen, eller det kan være, hvordan deres kropsholdning har været, det kan være, at de har et specielt modermærke, eller et eller andet. Så sørger den åndelige verden for at give mig den information, der er nødvendig for, at afdøde kan blive genkendt. For ellers så giver det ingen mening bare at sidde og snakke om en eller anden afdøde, og sige, når man, det er nok din mormor, der siger sådan eller sådan. For mig så er det vigtigt, at vi er sikre på, at det er mormoren, eller vi er sikre på, at det er moren, faren eller vennen, der dukker op. Og der er brug for nogle fysiske kendetegn, eller nogle andre informationer, der gør, at min klient er sikker på, at det her det er den afdøde, jeg snakker med. Ja. Og når så inden for cirka 3-4 kan man sige, beviser eller informationer fra afdøde til mig og over til min klient, Når vi så er sikre på, hvilken afdød det er, så går jeg faktisk ind og beder om informationen. Hvad er det så, eller rettere sagt budskabet, hvorfor kommer den her afdød? Hvad er der vigtigt for den her afdød? For det kræver rigtig meget for den her afdød at blive så tydelig, så jeg kan nå at få kontakt. Nej, men det der er, når en afdød træder, kan man sige, når en afdød bliver så synlig, så jeg kan fornemme den, så har
den afdøde i virkeligheden trådt lidt ned igennem, hvad jeg kalder en søjle af klart hvidt lys. Men grunden til, at jeg tænker det på den led, er lidt, at når folk har haft nærdødsoplevelser, så har de beskrevet det, at de ligesom har set en lysende søjle, eller tunnel, som de er kommet op igennem mod et stort lys, hvor der har været nogle pårørende, eller Gud, eller nogle engle at tage imod de her nærdødspersoner. Ja. Og haft en kommunikation af åndelig og sjælelig kontakt med de her, kan man sige, afdøde eller guider. Og er så af forskellige årsager blevet sendt tilbage til jorden igen, eller har valgt at komme tilbage til jorden. Og det er egentlig lidt sådan, jeg ser det. Når jeg arbejder, så forlænger jeg min bevidsthed op igennem den her nærdødstunnel. Og afdøde sænker lidt sit niveau til at være så fysisk, selvom det stadig ikke er fysisk, så jeg som levende er i stand til at registrere dem. Ja. Så det der egentlig er, det er, at de afdøde bevidst, når det drejer sig om en sitting i hvert fald, træder frem, fordi det er vigtigt for den afdøde at give besked til den nulevende. Så det der sker er, jeg taler egentlig mange gange om, at vi mødes på en platform, så langt som jeg kan strække mine antenner op, og så meget de er i stand til at sænke deres vibration, så vi kan snakke med hinanden. Mm. Og i bund og grund sker der jo det, at jeg går i gang med at arbejde med en dimension, der egentlig ikke er fysisk. Så der er egentlig ikke sådan på samme måde tid og sted, som der er i vores meget sådan skimmelagte strukturform af tid og fysisk form. Så det der sker, når jeg sanser dem og beder dem om at komme nærmere, så træder de ind i mit energifelt, og jeg sanser dem. Og den måde, jeg sanser dem på, er mange gange, at jeg får de fysiske ting, som de har. Jeg bliver delvis dem, fordi deres personlighed eller bevidsthed træder ind og ligesom overskygger min egen personlighed. Og det gør jeg simpelthen for at få tættet kontakten så meget med dem som muligt, for at kunne være så ren i min overførsel af beskeder mellem den afdøde og min klient. Og det kan godt være, i starten var det meget provokerende for mig at skulle gøre det på den måde, men det er også utrolig tæt kontakt, der opstår der. Og jo tættere kontakten er mellem mig og den afdøde, jo bedre er jeg også i stand til at videreformidle det, som er afgørende. Både hvad der er fysisk, eller hvad der er budskaber. Og det er også der, hvor jeg får tættere og tættere kontakt i forhold til at kunne sige navne eller andre ting. Men det tager lidt noget tid at komme ind i den tætte, kan man sige, kontakt. Har du været i stand til at sige navne under en klaverance? Ja, det har jeg også. Og det har jo også været nogle af de ting, der har været faktisk i Ånderne Vender Tilbage. Der har de jo fundet flere af de personer, jeg har via navne. Ja. Så på den led kan det lade sig gøre. Det er vanskeligt, og det kræver noget tid, noget, kan man sige, samvær med outet, i hvert fald for mig. Men det kan lade sig gøre, men ofte så er, kan man sige, informationerne, der gør, at jeg er sikker på, at det er den rigtige afdøde. Det er nogle helt andre end navnet. Det er simpelthen, hvem de er, og hvad der har været vigtigt for dem, og alle sådan nogle ting. Så de bliver oftest genkendt, uden at navnet er vigtigt. Så det går egentlig via mit sansapparat, og at de kommer så tæt på, så jeg delvist via mine sanser bliver den her afdøde. Og så tager jeg kontakten den vej fra. Så det er kropsfornemmelser, det er følelsesfornemmelser, det er billeder, det er symboler, det er ord, det er også at se ting. Det er faktisk hele vejen rundt. Ja. Men altså, jeg synes, de gange, hvor jeg har prøvet det, altså, det er så overbevisende, at det nærmest virker mærkeligt, hvis der ikke er. Altså, hvis det er bare intuitive fornemmelser, altså super intuitive, ikke? Altså. Det er, altså det der er, det er jo en kommunikation. Så man kan sige, selvfølgelig bruger jeg den del, som andre måske ville kalde deres intuition, men jeg bruger langt mere end det. Mm. Når jeg sidder og arbejder og siger ting, jeg aldrig nogensinde ville kunne vide noget om, og at nogle gange bliver min klient faktisk nødt til at tjekke, at det, den afdøde har sagt, har været rigtigt. Ja. Fordi de ikke engang selv har vidst det. Så jeg har ikke engang, kan man sige, nogen siger, at jeg vil kunne
aflæse det fra folks tanker, eller hvilket så i sig selv også ville være ganske glimrende menneskeligt fænomen. Men, men mange gange kommer jeg også med ting, som folk faktisk ikke selv ved, som de skal spørge andre pårørende om, er rigtigt eller ej. Ja. Og det for mig er bare, jamen, hvor skulle jeg vide det fra, hvis det ikke var fordi, der egentlig var en bevidsthed, der forsøgte meget intenst at kommunikere med mig for at hjælpe sine pårørende. Ikke? Og det er jo så mange gange det, der sker der, i forhold til sidingerne. Okay. Er det svar nok på dit spørgsmål? Ja, det synes jeg. Og det, tak for det.